Dirk Gottliebs forældre blev skilt, fik han sit første angstanfald, og dengang var han 18 år gammel. Efter det fulgte flere anfald, og det betød faktisk, at de efterfølgende år op gennem 20'erne og en del af 30'erne var præget af nervøsitet, tankemylder, angst og indvendigt kaos. Men der skete noget fuldstændig epokegørende, da Frederik så mødte psykiater Sebastian Svane, og sammen har de to nu udgivet en bog om Frederiks behandlingsforløb, som ser sådan her ud og hedder Uden angst. Og nu sidder I her, og velkommen til jer begge to, Frederik Dirk Gottlieb, podcastvært og forfatter, og også til dig, Sebastian Svane, ledende overlæge og psykiater på Psykiatrisk Center i København. Frederik, du har været herinde masser af gange før at fortælle om din podcast og hvad der sådan bevæger sig i rummet. Det er det, du normalt snakker om. Nu skal vi tale om den her angst, som jo virkelig har haft kæmpe indflydelse på dit liv. Og jeg fortalte det her med, at det ramte dig, da dine forældre blev skilt, da du var 18. Hvordan oplevede du det? Rent fysisk oplevede jeg det jo som en nærdød oplevelse. Jeg troede jo simpelthen, at jeg skulle dø. Det er jo det, der tit kendetegner, kan man sige, især det første angstanfald, man får. Så fysiologisk var det jo krampetrækninger og en følelse af ikke at kunne trække vejret. Og indeni, det føles som om, man bliver ramt af lynet, fordi det kommer fra en klar himmel, og man forstår simpelthen ikke, hvad det er, der foregår inde i kroppen. Og pludselig så skriger den på, at man skal flygte eller lægge sig ned, eller hvad det nu er fra individ til individ, er det meget forskelligt. For mig, der formåede jeg ligesom at kravle ind til min far, og fortælle ham, at jeg troede, jeg var ved at dø, hvor han så tog mig i hånden og guidede mig igennem det, kan man sige. Han kunne godt fornemme det her. Det var ikke noget fysisk, altså det var en fysisk reaktion, ja. Men det var et mentalt problem. Det forstod han godt, ja. Og bare lige sådan i korte træk, når det så fortsætter i så lang tid, hvad betyder det så for dit arbejdsliv og dit private liv og dine relationer? Jamen, altså jeg har altid insisteret på, at det ikke måtte stå i vejen for eksempel at lave podcast eller tv, eller finde den rigtige kæreste, eller hvad det nu kan være. Men hvis jeg nu skal være helt ærlig, så har det jo altså gjort rejsen hertil, hvor jeg er nu, mindre sjov, mindre bekymringsfri. Altså det har jo gjort, at jeg har, for eksempel når jeg skulle herind og tale om mine programmer eller et eller andet, så har der jo været en indre konflikt inde i mig, som du ikke har kunne se som vært, og de andre gæster heller ikke har kunne se, men som har følt enormt meget inde i mig. Altså du var bange for at falde ned af stolen? Eller altså fuldstændig irrationelle ting. I stedet for at sidde og bekymre mig om, kan jeg nu svare fyldestgørende på dine spørgsmål, så blev det til, kan jeg besvime midt i det her indslag, eller andre irrationelle ting. Sebastian, du er jo ekspert på området, og møder en hel masse mennesker, der på en eller anden måde har det lidt ligesom Frederik har oplevet. Hvilken indflydelse kan det få på deres liv, når man lider af angst? Jamen, Frederik beskriver det jo virkelig godt. Nu er der mange forskellige former for angst og angstlidelser. Men hvis det er panikangst, som det her primært handlede om, i hvert fald i det her setting, der er det jo sådan, at man netop tror, at man får et hjertetilfælde, eller man kan ikke få vejret. Man får en masse kropslige symptomer, som man så fejltolker på. Og de fejltolkninger, det er ofte, jeg mister kontrol, så er jeg nok ved at blive sindssyg. Det er jo sådan nogle tanker, som jo heldigvis er helt forkerte, men som man skal hjælpe patienterne med at se, at de er forkerte. Og det er fordi, vi har et center i hjernen, der hedder amygdala, som bliver meget desværre fejltolket. Folk tror, det er et angstcenter, men det er et trusselscenter. Men det kan lære af noget af farligt, som ikke er farligt. Men det beskytter os generelt, og har gjort det i millioner af år. Så hvis der er en eller anden fare, så reagerer det ved at sætte kroppen i alarmberedskab, så vi bedre kan flygte eller kæmpe. Men så kan det som sagt også få en fejlinstallation, og så kan det nærmest lære at reagere på sine egne symptomer, altså de symptomer, den laver ude i kroppen. Så det bliver sådan selvforstærkende? Så det bliver en ond cirkel af selvforstærkende. Ikke? Så derfor er det jo super vigtigt at hjælpe med, at man kan forstå, at alle de her symptomer er forkerte. Det er første step. Og så næste step, det er jo amygdala. Kan man ikke forklare noget, for det kan ikke tænke. Så der er man nødt til at lære det i form af det, vi kalder adfærdsøvelser. At træne de her situationer ganske langsomt op. Men man er ikke så bange for at lave de adfærdsøvelser, fordi man nu forstår, at man ikke dør, eller hvor de er tilfælde, mister kontrol eller bliver sindssyg. Og der er meget stor sandsynlighed for, at nogle af jer, der ser med derude, enten selv har en eller anden form for angstlidelse, eller i hvert fald kender en, der har, for det her rammer rigtig mange danskere. Ifølge Sundhedsstyrelsen har imellem 350.000 og 400.000 danskere angst. Det var i 21, Frederik, du besluttede dig for at tage kontakt til Sebastian.
Og eftersom der kommer en hel bog ud af det, der skete, så er det jo fordi, du synes, at det gjorde noget meget epokegørende for din tilstand. Jamen, Altså, jeg ved, vi har jo ikke så lang tid, men sådan i korte træk, hvad var det så, Sebastian kunne gøre for dig, som ingen andre kunne gøre? Jamen altså, først og fremmest, noget af det første, jeg oplever, det er jo, at Sebastian er psykiater. Jeg havde jo før gået hos psykologer, og jeg havde også gået hos en rigtig, rigtig dygtig kvindelig psykolog, da jeg var helt ung. Men noget af det, som jeg satte stor pris på, det var en forståelse for kroppen. Og det er der også masser af psykologer, der har. Måske ikke lige dem, jeg er rendt ind i, men simpelthen at forstå, hvad det er for nogle fysiske symptomer, som jeg fejltolker, som Sebastian også meget fint forklarer det. Lige så snart, at det kom på plads, for eksempel, fordi jeg føler mig svimmel, betyder det ikke, at jeg er ved at besvime. Fordi mit hjerte slår hurtigere, betyder det ikke, at jeg er i livsfare, eller at min krop er i en usund tilstand nødvendigvis, isoleret set. De ting hjalp mig jo til så at kunne skrælle ind til de næste lag, som var, jamen, hvad er det overhovedet for nogle tanker, der trigger alt det her? Og da jeg så var med Sebastian, med alle de redskaber, han har, og hans mange års erfaring, så kunne jeg tror, jeg udbrød en dag, vi er simpelthen nødt til at lave en podcast om det her. Ja, det er rigtigt. Fordi det er jo podcastverden. Ja, præcis. Meget, meget uoriginalt. Men jeg fik virkelig den her følelse af, når jeg nogle gange har åbnet op omkring det her emne, så vælter det jo ind med beskeder i inboxen. Og man ville ønske, man kunne give sig tid til at hjælpe alle, men hver tilfælde er jo unikt, og det kan man simpelthen ikke. Så man kan sige, at det, der så endte med at blive til en bog, er jo mit forsøg på at prøve at for det første fjerne tabuet. Det er jo også lidt dobbelttydigt i titlen Uden angst. Altså simpelthen gå ud og fortælle verden, at jeg har lidt af det her. Og så håbe, at der er rigtig mange, der opdager den og kan få noget ud af den. Simpelthen. Er det i sig selv, Sebastian, det at tale højt om det? Man behøver måske ikke ligefrem skrive en hel bog, som jeg har gjort, hvis man ikke lige har mod for det. Men det at tale højt om det, både med venner og familie, kan det have indflydelse på tilstanden? Jamen, det kan være en idé for nogen. Men igen skal man jo tænke på, hvad er det for en angstlidelse, man har. Nogle har social fobi. Nogle har generaliseret angst, at de bliver bekymrede over alting. Og så kan angst jo også være noget helt andet. Det kan jo også skyldes sådan nogle livstrækkere, vi får dannet i vores opvækst. Og de livstrækkere, de kan komme af svigt i barndommen eller ungdommen. De kan komme af, at man har mistillid til sin omverden, fordi man har ikke kunnet stole på måske forældre eller mobber i skolen osv. Det kan komme af angst for at være alene. Det kan komme af angst for at fejle i karriere osv. Og sådan nogle livstrækker kan blive dannet meget tidligt, og de kan så reaktiveres hele ens liv. Så derfor bruger jeg også en terapiform, som jeg kalder, eller ikke jeg kalder, men som man kalder skematerapi. Det har ikke noget med skemaer at gøre. Det har noget med de her livstrækker at gøre, og der er 18 stykker af dem. Og dem afdækkede jeg også med Frederik, i hvilken grad han havde dem. Så det er bare lige for at forstå, så man kan egentlig, uanset hvad det er for en type angst, man har, kan man med fordel få nogle gode tips i noget af det, jeg har fundet ud af med angst, er en ting er panikangst. Jeg tror, mange forbinder angst med panikangst, den der meget akutte, meget voldsomme form for angst. Men det kommer jo i sindssygt mange varianter. For nogle er det jo også mere stresslignende symptomer. Altså jeg synes, de to ting minder meget om hinanden. Og fælles for dem alle sammen er jo, hvordan slipper jeg de negative tanker og bytter dem ud med nogle konstruktive tanker. Nyhederne sidder på spring, Sebastian. Jeg ved, at man kunne godt tale timevis om det her, men jeg vil bare lige helt kort spørge dig, Frederik, om du egentlig vil sige, at du er angstfri i dag? Det vil jeg sige, ja. Altså i dag sidder jeg her fuldstændig uden nogen som helst form for bekymring. Udover selvfølgelig, at man gerne vil prøve at lyde nogenlunde klog. Ja. Det var et godt sted at slutte vores samtale her. Tusind tak for besøget, Frederik Dirks Gottlieb og Sebastian Svane. Og jeres bog Uden angst er jo ude allerede nu. Tillykke med den. Tak. Jeg er sikker på, at den kan inspirere mange. Om lidt er der nyheder her på TV2, og så på gensyn i morgen her fra studiet.